Hej. I dag vil jeg vise, hvordan man kan dække klienten til, når man laver en helkropsmassage. Vi skal bruge forskellige ting. Først skal vi bruge et lagen på briksen, og det er vigtigt, at lagenet ligger fast. Og i det her tilfælde har jeg sat det fast med nogle poseklemmer. Man kunne også binde det fast. Så skal vi bruge et lagen til at dække klienten af med, og et tæppe, og en pølsepude til knæ og fødder. Så skal vi bruge noget afdækning til, hvis vi skal lave mavemassage. Og jeg har også et lille hjælpehåndklæde. Når vi vender klienten om, så kan vi bruge lidt til at lægge over øjnene. Og vi kan også lave en hel turban rundt om hovedet, som jeg også vil vise. Og så skal vi bruge en pude til nakken. Nu har jeg dækket klienten til med lagen først og med tæppe udenpå. Det er et lidt tungt, tykt tæppe, som lige får klienten til at falde til ro og ligge godt på priksen. Jeg har også lagt en fodpøle her ned under fødderne, så klienten ligger godt. Nu vil jeg gerne starte med at afdække ryggen, men inden jeg gør det, så laver jeg lige nogle kompressioner på ryggen. Lidt grounding, kan man sige, for lige at introducere, at nu er det ryggen, vi skal i gang med at massere. Og for lige at få klienten til at falde godt ned i priksen. Så tager jeg tæppet af. Ned til midt på ballerne. Og så tager jeg lagnet af, og det sætter jeg fast ned i klientens underbukser med to små greb. Hvis jeg vil have mere afdækning, eller at lagnet ikke er kommet ordentligt ned i underbuksen, så kan man lige tage sit lille hjælpehåndklæde og sætte endnu en gang ned, så det lige kommer ekstra godt på plads. Når jeg så har masseret ryggen på klienten, og måske gerne vil være lidt op ved skulderen, og skal have armen op på ryggen, så kan jeg også bruge mit hjælperhåndklæde her, og lægge armen op, så at armen ikke glider ned, når der er olie eller creme på ryggen. Når jeg skal dække klienten til igen, så hiver jeg mit lille håndklæde ud. Jeg tager fat i lagen og hiver det ud af underbukserne og lægger tæppet på plads. Så er vi nået til klientens bagben, og her der laver jeg også lige nogle kompressioner først. Så starter jeg med at løfte tæppet op. Og det er vigtigt at tænke på hele tiden, at der ikke kommer kold luft ind under lagnet nogen steder. Så vi tjekker også lige skulderen herop, om den er dækket til, når vi har flyttet lagnet. Så tager jeg lagnet af benet op til knæet. Og her er det vigtigt, at man lægger kanten af lagnet, så man kan se den. For den skal vi bruge lige om lidt. Så flytter jeg lige klientens hånd lidt ud til siden. Jeg trykker lagnet ind under maven på klienten, og her er det vigtigt, at man har fingrene, håndfladen, ned i madrassen, eller ned i underlaget. Jeg løfter klientens ben op, bøjer det, tager fat om anklen og løfter op, tager min inderste hånd ind under knæet her, med den anden hånd tager jeg fat i kanten af lagnet, og nu kan jeg så trække det hele vejen op til klientens hofte. Og jeg lægger benet ned igen. Jeg tjekker lige, om den anden fod er dækket til. Og så skal jeg herover, for nu skal vi have afdækket ballen på en god måde. Jeg hiver lagnet ud igen her under maven, og så ruller jeg det
under sig selv, så det bliver godt og stramt. Og det propper vi så ind under maven igen. Jeg sørger lige for, at hånden er dækket godt til, og at skulderen også er dækket til. Nu kan vi så tage vores lille hjælpehåndklæde, hvis vi synes, at der skal dækkes ekstra af her ved ballen. Og det sætter man bare lige ind under lænden på den der måde. Nu er benet afdækket på en tryg og rar måde for klienten, så vi kan arbejde med det. Vi kan tage det ud i nogle yderstillinger, uden at man kan kigge forkerte steder hen, og klienten føler sig tryg og varm over det hele. Når vi skal have dækket til igen, tager vi lige hjælpehåndklædet ud. Vi tager lænet ud under maven og ruller det lidt på plads. Så løfter jeg igen benet på samme måde som før og hiver lænet tilbage under benet. Og kan dække klienten til med lan og tæppe. Nu skal vi have vendt klienten om, og det kan man gøre på flere måder, men jeg vil vise en nem måde, så man ikke behøver at tage tæppe og lan af klienten. På den side, hvor jeg står, der skal tæppet og lanet hænge ud over kanten, så jeg kan holde fast i det op mod kanten af briksen med min lår. Så tager jeg fat i lan og tæppe ved skulder og hernede ved benet, og hiver op og laver et lille telt, og så kan klienten binde sig op. Så skal vi selvfølgelig lige have en pude under knæene, og klienten får også lige en pude under nakken her. Nu har vi fået vendt klienten om, og nu vil jeg vise en måde, hvordan man kan tildække ansigtet og hovedet på, så klienten ikke får lys i øjnene, mens klienten ligger for massage på ryggen. Jeg har lagt et håndklæde ned under nakken på klienten, sådan ned til nakkekanten. Så tager vi den ene side af håndklædet og folder op over det ene øje. Det må gerne være en lille smule stramt. Og vi tager den anden side og folder op over det andet øje. Og så kan man eventuelt lige dreje lidt rundt her. Så ligger klienten trygt og godt, mens vi får massage. Og her kan man selvfølgelig også lige igen få puden ind under nakken. Nu skal vi have afdækket armen. Jeg har her lagt en lille klud over øjnene på klienten, som en anden mulighed for at afdække ansigtet. Jeg laver igen lige lidt kompressioner på armen, for at fortælle klienten, at nu er det her, vi arbejder. Så fjerner jeg tæppet. Og så holder jeg fast om klientens håndled, mens jeg med den anden hånd tager ind under lanet og tager klientens hånd over i den anden hånd. Så sørger jeg for, at lanet det er nede på briksen, mens jeg tager klientens arm ud til side. Så kan jeg lige glide lanet over og lige trykke det ind under skulderen. Og så kan vi komme til at massere armen. Når vi skal dække armen til igen, tager vi klienten sammen ud til siden, tager lanet ud under skulderen og glider det op over armen, så der ikke kommer kold luft, og lægger forsigtigt klientens arm tilbage på briksen. Nu vil jeg vise, hvordan man kan afdække maven, hvis man vil lave mavemassage. Først så tager vi tæppet ned. Så lægger jeg lanet her oppe ved skuldrene, sådan så jeg kan se kanten af mit lan. Så har jeg her et sammenfoldet pudebetræk, som jeg lægger ned på halsen af klienten, og har kanten, underkanten af det her, som jeg samler med kanten af lanet. Og nu kan jeg trække lan og pudebetræk ned over brystet på klienten. Og så kan jeg trække lanet væk, så vi kan komme ned
og massere maven. Og her kan jeg lige bruge mit lille hjælpehåndklæde til at folde lænet ned, hvor det skal være. Når vi vil dække klienten til igen efter at have lavet mavemassage, så tager vi vores hjælpehåndklæde væk. Og nu kan vi egentlig bare lægge lænet hen over brystet på klienten, fordi vi skal ikke bruge pulpetegnet mere. Og vi lægger tæppet på plads. Nu er vi nået til forbenet på klienten. Og her starter jeg selvfølgelig også igen med at lave lidt kompressioner. Så tager jeg tæppet væk. Så skal jeg lige have stoppet lænet ind under lænden for klienten. Og jeg lægger lige klientens hånd lidt ud til siden. Så løfter vi lænet over benet til knæet, og igen er det her vigtigt, at vi kan se kanten af vores læn. Så løfter jeg klientens ben op og tager med min yderste hånd ind under og får fat i kanten på lænet. Og nu kan vi trække det hele vejen op til hoften på klienten. Så lægger jeg benet ned igen og lige tjekker, at den anden fod er dækket til. Så går jeg herover og hiver lænet ud under lænden og ruller det, så det bliver godt stramt op i lysken og propper det ind under lænden igen. Og nu kan vi lige dække klientens arm lidt mere til, så hånden ikke bliver kold. Så kan vi tage vores hjælpehåndklæde igen, hvis der er brug for det, og lægge her i lysken og folde ind under lænet. Når vi så har masseret benet og vil dække til igen, så tager vi vores hjælpehåndklæde væk. Jeg hiver lænet ud under lysken her og ruller det lidt ud. Jeg løfter klientens ben og trækker lænet tilbage igen. Nu skal vi have dækket klienten til igen, efter vi har masseret benet. Vi starter med at fjerne vores hjælpehåndklæde. Så tager vi lænet ud under lænden. Ruller det lidt ned. Vi løfter klientens ben og kan nu trække lænet tilbage under benet. Så kan vi dække klienten til med både lagen og tæppe.